Yes, så er jeg hjemme igen. Mit nytårsindkøb. God fredag. God weekend. Godt nytår 2023. Jeg har holdt mig til min plan. Min plan er at sælge solgt tomme flasker. 36 kroner, så har jeg købt en pakke køkkenrulle. Det er sådan, der er stadig mangler nu. Ikke lige nu, men i næste måned. Lad os lige få noget der her. Skifter briller. Nej, jeg tabte mig 600 gram nu. Og lige vejet mig og tabte mig 600 gram. Så det er lidt tænkt, det jeg gerne vil holde lavet til januar. Så jeg gad ikke begynde at på ture, det blæser og sådan lidt. Jeg er bare hjemme igen, så jeg ikke optaget noget video. Så jeg topper 600 gram, jeg er altså stadigvæk, når jeg cykler min mave, går helt på min lår. Så altså selvom jeg har tabt mig, jeg har snart tabt mig 40 kilo, men jeg er stadig svag og overvægtig. Altså selvom jeg kommer ned på 93 og tabt mig 40 kilo, så er jeg stadig det, man kalder svært overvægtig, måske en lidt grad, ja. Når jeg er under 90, så går jeg vist fra svært overvægt til overvægt. Så mit mål er jo så bare lige at blive overvægtig. Og gå fra svært overvægt til overvægt. Fordi når jeg vejer 88, så er jeg så stadig overvægtig. Måske nærmere helt ned på 78, men det er, lad os bare tage en ting ad gangen, ja. Jeg skal have flere gratis skraldeposer. Så jeg kan købe noget med Lidl af Europa Netto i morgen til... De åbner i morgen kl. 13. Jeg kunne godt tage ned og købe en anden, tror jeg ikke, jeg gør. Men jeg så småttede mig og købte trælæs. Det er lidt dyre, på sådan 5'er ekstra. Det er bedre, fordi så man får ikke snot på fingrene og på sådan et. Så det er mit nytårsindkøb. Jeg har en Lidl reklame, der gælder fra mandag om ringefelt. Så det er sådan set det hele. Så jeg starter 2-3 løg i eftermiddag. Så det er sådan set fra nu af, jeg skal have køkkenrulle hele tiden. Jeg begynder at købe lidt tøj. Jeg har ikke noget lager mere sådan noget. Og opvask. Jeg begynder at købe sådan nogle ting. Jeg plejer at gøre sådan, at jeg bliver nødt til at have lidt døb. Skal jeg have nogle lidt penge hver måned overskud. Og minus 300 i januar, minus 500 i februar. Og så har jeg så lidt ekstra penge til marts. Der har jeg ikke elregning og bredbånd. Så når hvordan er mit døb? Så er der så april og maj, hvor jeg også nærmest kan have minus, jo. Men så 1. juni har jeg så 3.000 hver måned. Lad mig lige se, om jeg overhovedet får de penge. Så jeg har så tabt mig 0,6 kilo i dag. Men jeg kom så ikke under 95.
kunne så være, at jeg kommer under 95 næste måned, men det gør altså kun, hvis jeg taber mig et helt kilo. Så det er, altså, det er jo hver måned. Det er hver måned, man skal tabe, så er det jo flere år, så det er det, der er svært. Så hvis man bare giver op og begynder at spise sådan, så man taber man så ikke, så tager man altså på igen. Og det gør man meget nemt. Det er meget nemmere at tage på i vægten og tabe sådan. Så jeg tror skam godt, at man kan spise usundt og være under 90 kilo. Jeg tror godt, man kan veje 87 kilo, og så samtidig spise chips, slik og kage og sådan. Bare ikke så meget det. Men så om et par timer, jeg vil stege 3 løg. Jeg har jo så 2 kilo løg stadigvæk. Jeg kan lave noget kajeris løg. Så meget dejlig olie der. Så det var lidt kedeligt. Nytårsen købte var det, men så måske næste år kan jeg købe for 500 kroner for sjov skyld. Altså måske ikke næste nytår, men så næste nytår igen. Så 2025 eller sådan noget. Jeg kan bare købe for 2000 kroner ind til nytår og alt muligt. Det kan jeg om 2 år måske, men det er ikke til, at jeg skal bruge mine penge til det, fordi 2000 kroner, det er altså mange penge til benzin, hvis man har en knallert. Nej, så er det sådan en knaller 30 der. 2000 benzin, det er jo nærmest langt ned i Tyskland, til Berlin og tilbage igen eller sådan. Man kan jo langt få 1000 kroner på en vej benzin. Men jeg var altid cykeltrænet og cyklede meget, kørte også mountainbike. Jeg kunne begynde at bare cykle igen, og så var jeg så bare cykle derudad med en mountainbike med cykeltask. Måske med en cykelanhænger, en cykelanhænger, hvor jeg kan have telt og stole og en stor cykelanhænger til et campingmøbel og sådan stole og sådan et stort 4-5 personers telt. Mit lille hus. Og så nogle gode lægunderlag. 2-3 lægunderlag, så nu møder 2 damer eller sådan. Skal også have nogle lægunderlag. Køb 2-3 gode lægunderlag op. Lige have en ekstra sovepose eller 2. Og en patronumslampe eller 2. Køb 2 gode patronumslamper. Så man kan holde varmen i teltet og få hygge og lys og sådan noget.